Niklas Dannevang, hvilken følelse står man med efter 2-2 efter at have været foran 2-1? Blandede følelser. Bitterhed over at indkassere 3 minutter ind i overtiden, men stolthed over at have budt Vejle op til dans og virkelig spillet en rigtig, rigtig flot anden halvleg. Jeg synes, vi er langt, langt bedre i første eller i anden halvleg end Vejle, og man kunne se, at de var rystede derinde, så også stolthed over holdet. Nu taler du lidt bedre om, at vi spiller en langt bedre anden halvleg. Var vi for påpasselige i første halvleg og overlevede det meste til dem, eller hvordan ser du det? Jamen, det ligner lidt premierenæver. Jeg selv inklusiv tør ikke rigtig spille, er bange for at fejle, er bange for at miste bolden, og så kommer vi ud. Vi kommer bag 1-0 på på et godt frispark i første halvleg, og så smider vi bare alt, hvad vi ejer har over bord i anden halvleg, og så trumler vi dem bare over. Og hvad er det så, I får at vide i pausen, som gør, at du selv siger, at I spiller en fremragende halvleg og måske også på at have vundet kampen? Jamen, spil frit, og lad være med at være kyst af Vejle, eller lad være med at være kyst af, at det er premieren, og så mange tilskuere. Gå ind og nyde det. Gå ind og spil det, vi har aftalt, og så, det må man sige, vi gør. Jeg kan ikke se det nede fra mig, ellers der ser det ud, som om vi også laver et mål mere på enkelt, der ikke rigtig offside, men... Nu står jeg 80 meter derfra, så det er nok ikke mig, der skal være dommer der. Men jeg synes, vi får lagt tryk og har masser af chancer. Og ja, vi skaber vel noget halvfarligt eller helfarligt, hver gang vi er oppe på deres banehalvdel. Det er den første kamp. Det var sæsonpremieren, Danne. Så er vi ligesom i gang. Nu venter der en udebanekamp, langt en af slagsen. Vi skal til Hjørring mod Vendsyssel. Tager 2 Superliga-nedrykker lige efter hinanden. Er det med stor selvtillid, vi går ind til den kamp så? Jamen, det er det da. Altså... ud fra sidste sæson, der synes jeg, at Vejle var et bedre hold end Vendsyssel, og Vendsyssel har vel mistet et helt hold. Så hvilken tilstand kommer de i? Det er der ikke rigtig nogen, der ved. Så hvis vi gør tingene, som vi har gjort i opstarten og her i anden halvleg, så tror vi da også på, at vi kan vinde det, og hvorfor skulle vi ikke kunne det? Altså, vi byder store favoritterne op til dans og spiller bedre end dem i kæmpe store perioder af kampen, så hvorfor skal vi ikke kunne ride bedre videre på den bølge og tro på, at vi kan gøre noget op i Hjørring? Så alt i alt en okay sæsonpremiere? Det synes jeg. Nu var der mange mennesker, næsten 1700, der fik lidt oplevelser, lidt chubanger og forhåbentlig også nogle gode øl. Så jeg håber da, at alle har nydt det lige så meget, som vi gjorde inde på banen. Fordi jeg synes, det er sjovt i øjeblikket i Sundby de sidste 2 kampe. I sidste sæson 3 faktisk også med Lyngby-kampen. At der kommer så mange mennesker, og at man kan mærke Amager bag os. Altså, for det synes jeg er vigtigt. Altså, vi trækker mange mennesker på stadion, og vi kan mærke, at folk er med. Altså, vi... fra Amager synger, vi kan virkelig mærke, at vi er på hjemmebane, og det har vi kunnet over de sidste måneder, så det er en fornøjelse. Altså, for mig at se, at det er selvfølgelig første prioritet for mig, hvad der sker inde på plænen, og det synes jeg går meget godt, for jeg synes, vi spiller en god omgang fodbold, men det er, at vi er i gang med at hive hele Amager med, det er bare en ren fornøjelse.